vi er på Nærum Gymnasium, og der er en debat, der lige ved at gå i gang. Det bliver rigtig spændende. Det bliver en hed politisk debat. Der kommer helt sikkert mange rigtig gode meninger på banen. Hvis du ellers har fulgt med i valgkampen, så bliver det rigtig, rigtig spændende. Hvem tror du vinder debatten? Jeg tror, at konservative kommer stærkt igen, selvom jeg er sikker på, at vi får se masser af modspil fra ikke mindst Mogens. Mogens Lykketoft og Pia Dyr. Hvem kan du bedst lide? Konservativ. Og det er derfor, jeg tror, de vinder. Hvorfor kan du bedst lide konservativ? Jeg synes, de har sagt nogle rigtig fornuftige meninger. Om man skal skære i skatten? Ja, jeg synes faktisk bare, de er sympatiske. Og det betyder rigtig meget for mig, når jeg skal vælge, om jeg holder med. Men betaler du for meget skat? Jeg betaler ingen skat. Og det er også for meget. Jeg synes, jeg burde få lidt igen for det, jeg yder for samfundet. Men nej, det gør jeg ikke, så det betyder ikke så meget for dem. Men om et par år, så har du glædet dig meget til den her debat? Jeg glæder mig rigtig meget. Jeg tror, det bliver rigtig spændende. Vi har også været med til at arrangere det, være på skolen. Alright. Tak. Ja.